Ja, okay. Kan man tillade sig at blande sig i et andet lands politik? Altså, hvis man ser på, at hvis man bedømmer, at det der land, som det pågældende land, det har... Du skal kigge ind i kameraet. Det har jeg ikke lyst til. Hvorfor? Det virker som at... Hvis man nu bedømmer, at det pågældende land... Fordi vi skal snakke ud til seerne, eller... Ja, det er en klassekammerat, ikke? Ja. Så, stil spørgsmålet. Jeg løg til at stue. Kan man tillade sig at blande sig et andet lands politik? Altså, jeg synes, at hvis man ligesom bedømmer, at det her land, det pågældende land, det overholder de konventioner og de regelsæt, der er blevet vedtaget internationalt, om at det er ting, alle lande, de burde overholde, så synes jeg, så er der ingen grund til at gribe ind i det pågældende lands sådan interne affære. Men hvis man sådan bedømmer, at på den anden, hvis man så siger, at det land, det har nogle facetter ved sig, det har nogle måske nogle kulturelle problemer, som gør, at beboerne i det pågældende land, de har det dårligt i forhold til internationale standarder, eller i forhold til de vedtægter, som der er blevet lavet, så synes jeg, det er helt i orden at gå ind og hvad skal man sige, lave nogle regelsæt og lave noget, altså bestemme over, hvordan det her land, det skal føres.